Hej derude, det er mandag formiddag, og OB vandt jo altså søndag eftermiddag 1-0 over Silkeborg. Og det er selvfølgelig noget af det, vi skal tale om i dagens udgave af Stemmerfodboldens podcast. Vi tænder børneoptageren her kl. 10, og så er der podcast ved middagstid. Vi skal selvfølgelig tale om OB's sejr over Silkeborg. Vi kommer til at tale om Tobias Dørsbjerg, der har spillet en fremragende kamp. Vi skal også tale lidt om mange af de spillere, som lige nu er et stykke forholdet i OB. Hvad skal der ske med folk som Paco Tonga, Charlie Nuk, Agon Mukoli, nogle af de her spillere, der jo er på kontrakt i OB, også i næste sæson, men som lige nu synes langt på holdet. Hvad skal der ske med dem? Og så kigger vi selvfølgelig frem mod fredagens kamp på stadion. OB spiller mod AaB på fredag. En ret spændende kamp, fordi der lige pludselig er noget på spil i begge ender af det her kvalifikationsspil her. Så jeg glæder mig til at tænde båndoptageren. Der er selvfølgelig Brunsviger på bordet til gæsterne. Det er Benjamin Jakobsen, Hans Jakob Arndt Nielsen og Jonas Knudsen, der kommer til at sidde ved mikrofonerne her i studiet på Kottesgade. Mit navn er Martin Davidsen, der er podcast ved middagstid. Tak fordi I så med her, og god mandag.